Goddag og velkommen. I dag skal vi lære om jordskælvs altødelæggende kræfter og hvordan de opstår. For at forstå jordskælvene og dens konsekvenser, skal vi først forstå de mekanismer, der forårsager dem. Jordens øvre del består af en fast kappe, som kaldes litosfæren. Oven på denne kappe ligger kontinentalskorperne og oceanbundskorperne, som også tilsammen går under betegnelsen litosfærepladerne. Jordens skorpe er inddelt i 7 store litosfæreplader samt flere små. Disse plader er i konstant bevægelse, hvilket skyldes de cirkulære konvektionsstrømme, som opstår på grund af varmeunderskuddet fra jordens indre. Teorien om konvektionsstrømmene går ud på, at det varme materiale fra jordens indre vil søge op imod jordens overflade. Dette skyldes, at det varme materiale har lavere densitet end resten af omgivelserne. Når det varme materiale på et tidspunkt kommer frem til jordens skorpe, vil det blive spredt ud til siderne under pladerne. Der findes 3 forskellige slags pladegrænser: konstruktive, destruktive og bevarende. Konstruktive er, når 2 plader bevæger sig fra hinanden, så magma vil komme op til overfladen og konstruere nyt materiale. Destruktive er, når 2 plader bevæger sig imod hinanden. Her vil pladen med den højeste densitet synke ind under den anden og blive destrueret som følge af stigende varme og tryk. Til sidst er der bevarende pladegrænser, hvor 2 plader bevæger sig parallelt, enten samme vej eller hver sin vej. Jordskælv opstår via de spændinger, som forekommer ved pladernes bevægelser i forhold til hinanden. Jordskælvet udspringer fra et hypocenter, som er placeret under jorden. Jo tættere på overfladen hypocenteret ligger, desto kraftigere er jordskælvet på landjorden. Når der dannes et jordskælv, bliver der udsendt forskellige slags bølger. I jordskælvets første fase spredes P- og S-bølger i alle retninger gennem jorden. Det er dem, vi kan se på dette billede her. P-bølger er trykbølger, der svinger parallelt med bølgernes udbredelsesretning, mens S-bølger er transversalbølger, der svinger vinkelret eller på tværs af udbredelsesretning. Efter den første fase indledes hovedfasen, som består af L-bølger, som vi også kan se på dette billede. Disse bølger går fra hypocentret til epicentret og spredes derefter ud til alle sider. Det er hovedfasen, som resulterer i de største skader på veje og bygninger. Jordskælv måles gennem en seismograf. Alt efter dets styrke placeres jordskælvet på Richterskalaen. Richterskalaen er en logaritmisk skala. Det vil sige, at for hver trin man går op på Richterskalaen, svarer det til, at jordskælvets styrke bliver ganget med 10. En tsunami opstår som et resultat af jordskælv, som mindst skal måle 7 på Richterskalaen ved havbunden. Tsunamien opstår altid ved subduktionszoner, hvor trykbølgerne fra et givet jordskælv forplanter sig gennem vandsøjlen. Trykket fører til en vertikal forkastning, hvilket er starten på tsunamien. Vi vil nu fokusere på jordskælvene, der ramte Japan i 2011 og jordskælvet, der ramte Haiti i 2010. Her ses et kort over Japan og de tektoniske forhold omkring. Japan ligger midt imellem 3 destruktive pladegrænser: den eurasiske, den filippinske og Stillehavspladen. Japan er en såkaldt vulkanø, som er opstået ved en kollision mellem de 3 destruktive pladegrænser. Stillehavspladen og den filippinske plade skubber sig ind under den eurasiske plade, da de har lavere massefylde end den. Samtidig skubber Stillehavspladen sig også ind under den filippinske plade. I disse subduktionszoner opstår der jordskælv, og der er meget vulkansk aktivitet. Ofte fører jordskælvene til tsunamier, hvis de er kraftige nok. I Japan 2011 blev der skabt en hel del tsunamier på grund af det jordskælv, der ramte der. Her ses et seismisk kort over Japan. Man kan se, at antallet af jordskælv er hyppigst på Japans østkyst, hvor Stillehavspladen støder op mod de 2 andre. Ud fra kortet kan man også se, at jordskælvene bliver kraftigere, jo tættere vi kommer på pladegrænserne. De kraftige jordskælv finder man ved Japans østkyst. Jordskælvets styrke hænger sammen med, hvor dyb deres hypocenter ligger placeret under jorden. Hver prik markerer et målt jordskælv. Størrelsen af prikken markerer, hvor stort det pågældende jordskælv har været, og farven markerer, hvor dybt hypocenteret har placeret. Her er vist ved et tværsnit. Vi kan se, at der har været rigtig mange jordskælv nær overfladen, og ikke lige så mange dybere nede. De kraftigste har ligeledes også været nær overfladen. Her vises de tektoniske forhold over Haiti. Haiti ligger placeret, hvor den karibiske pladegrænse mødes med den nordamerikanske pladegrænse. Disse 2 pladegrænser er bevarende, hvilket vil sige, at de bevæger sig langs hinanden. Den nordamerikanske plade bevæger sig mod vest,
og den karibiske plade bevæger sig mod øst. Her ser vi et seismisk kort. Det, at de to pladegrænser er bevarende, gør, at Haiti har langt færre jordskælv sammenlignet med Japan. Haiti har heller ikke nogen jordskælv, hvis hypocentre er dybere end 299 km. Dette skyldes, at de to plader ikke subducerer hinanden. Til gengæld har Japan og Haiti begge til fælles, at jordskælvene hovedsageligt finder sted tæt ved pladegrænserne under havet. Her kan vi se tværsnittet af det seismiske kort. Som sagt tidligere er jordskælvene ikke lige så dybe på Haiti, som de er i Japan. Sammenlignet med Japan er de jordskælv, som optræder ved Haiti, heller ikke lige så kraftige og voldsomme. Jordskælvet, der ramte Haiti i 2010, havde epicenter i byen Leogane. Jordskælvet målte 7,0 på Richterskalaen. Haitis regering har udmålt, at 316.000 mennesker er omkommet, 300.000 er kvæstet, og at over 1,5 million mennesker er blevet hjemløse som resultat af jordskælvet. I forvejen levede 80% af Haitis befolkning i fattigdom, og 70% var hjemløse. Efter naturkatastrofen er tallene kun blevet forværret. Af materielle skader menes, at omkring 250.000 beboelsesejendomme og 30.000 erhvervsejendomme er blevet ødelagt. Følgevirkningerne har været, at i 2012 levede 0,5 million mennesker stadigvæk i teltlejre. 80 ud af 1000 børn dør, før de bliver 5. Halvdelen af befolkningen sulter, og i efteråret 2012 brød en koleraepidemi ud. I 2011 rystede et jordskælv, der målte 9 på Richterskalaen Japan, og sendte en række af gigantiske tsunamier mod Japans nordøstlige kyst. 20.000 mennesker mistede livet under katastrofen. 100.000 blev evakueret eller hjemløse. Genopbyggelsen af ødelagte veje, havne, bygninger og andet i 2011 kom til at koste over 1000 milliarder danske kroner, ifølge et estimat fra Japans egen regering. Dog havde Japan alligevel fået genoprettet en del af infrastrukturen i de ramte områder, blandt andet motorveje og lyntog i 2012. Det er altså tydeligt, at jordskælvet målte langt mere på Richterskalaen og medførte flere naturkatastrofer, tsunamier i Japan end i Haiti. Alligevel var omfanget af skaderne langt større i Haiti. Svaret på, hvordan dette kan være, findes ved at kigge på landets stabilitet. Et lands stabilitet måles ved hjælp af flere forskellige kategorier. The Fund for Peace har udviklet det, de kalder Fragile State Index, der har til formål at måle et lands stabilitet. Hvis et land har en total fragile state på mere end 110, er landet meget ustabilt og hører under kategorien Very High Alert. Hvorimod, hvis et lands totale fragile state index ligger på under 20, er landet meget stabilt og hører under kategorien Very Sustainable. Et lands fragile state index findes ved, at man lægger tallene fra forskellige underindikatorer sammen. En underindikator er f.eks. et lands demografiske pres. Det er de forskellige former for pres, befolkningen udsættes for, fra f.eks. naturkatastrofer, sygdomme og høj dødelighed. I de forskellige underindikatorer er det højeste tal et land kan få 10, hvilket betyder, at et land i denne kategori er meget ustabil. De 4 underindikatorer, der tages i betragtning i denne rapport, er Demographic Pressure, Public Services, Refugees og Uneven Economic Development. Demographic Pressure omhandler, som nævnt tidligere, presset på et lands befolkning fra forskellige faktorer, såsom vandmangel eller forurening. Public Services indikerer et lands levering af ydelser, såsom uddannelse, sundhed, sanitetsvæsen. Refugees indikerer presset på et land med henhold til flygtninge, interne flygtninge og flygtningelejre. Til sidst handler Uneven Economic Development om et lands stabilitet med henhold til den økonomiske omfordeling i landet. Det kan være interessant at kigge på Fragile State Index-tallene for både Haiti og Japan, da det kan give et indblik i, hvordan en katastrofe, der umiddelbart var mindre i Haiti, kunne være mere skadelig end jordskælvet, der ramte Japan. Først og fremmest tager vi et kig på forskellige underindikatorer for Haitis FSI fra før katastrofen i 2010 og under katastrofen. Det ses, at Haiti allerede før katastrofen lå højt inden for de 4 underkategorier, som jo betyder, at de har haft ustabilitet og presset samfundsforhold, selv før katastrofen. For eksempel viser en høj score inden for Uneven Economic Development, at de havde en lille BNP per indbygger, og at der var en stor forskel på rig og fattig. Derudover viser det også, at den økonomiske udvikling var ulige. I 3 ud af 4 underindikatorer havde Haitis allerede før katastrofen så høje scores, at de hørte under den slemmeste kategori. For tallene i 2010 sker der ikke rigtig nogen ændring, muligvis fordi tallene opgøres den 1. januar
og i så fald havde katastrofen ikke indtruffet endnu. Dog er det sikkert, at siden katastrofen og frem til 2011 er der kun gået ned ad bakke for Haiti. Alle tallene forværres, især forværres refugees, som er landets flygtninge. Hvis vi så kigger på Haitis tal for 2011, kan vi se, at de i samtlige kategorier er steget og næsten er nået op på 10, hvilket tyder på, at der har været meget ustabilitet efter jordskælvet. Her ser vi så Japans FSI fra før katastrofen i 2011 og under katastrofen i 2011. Japan havde før katastrofen pæne tal inden for de forskellige kategorier. Japan var altså et stabilt land med udmærket samfundsforhold. Efter katastrofen forværredes tallene også for Japan inden for de forskellige underkategorier, men overhovedet ikke i lige så høj grad som i Haiti. Primært steg tallene for demographic pressures hos Japan, og det skyldes, at under dette hører presset på befolkningen fra naturkatastrofer. De andre tal inden for de andre underindikatorer steg kun i en meget lav grad. Grunden til, at tallene inden for de andre underindikatorer ikke steg voldsomt, kan blandt andet skyldes, at Japan oftere oplever jordskælv, og derfor har bygningskonstruktioner, der kan modstå rystelser. De har et effektivt tsunami-alarmeringssystem, og de har generelt bedre økonomiske forhold. Tallene tyder altså på, at hvis et land i forvejen har en høj Fragile State Index, vil tallene kun stige til det værre. Hvorimod et land med en lav Fragile State Index vil scoren måske også stige, men slet ikke i lige så høj grad som lande med en høj Fragile State Index. Og et underindikator som for eksempel Uneven Economic vil i lande, der har en lav Fragile State Index, formentlig slet ikke ændre sig. Det er derfor spændende at se, hvordan de to landes Fragile State Index ser ud i dag. Har de fundet tilbage til det niveau, de havde før katastrofen, eller er de stadig påvirket af katastrofen i dag? Som vi kan se her, er Haitis tal stadig tårnhøje i dag, hvorimod Japan har formået at komme tilbage til et meget stabilt niveau. De ligger endda under kategorien Very Stable. Det kan blandt andet skyldes, at Japan har et mere effektivt genopbygningssystem, og de er bedre økonomisk stillet end Haiti. Det er altså vist, at des bedre et lands Fragile State Index er, før at det rammes af en naturkatastrofe, desto bedre er landets vilkår for at overkomme katastrofen på trods af den styrke. Grunden til, at der døde flere under jordskælvet i Haiti i 2010, end der gjorde i Japan i 2011, skyldes, at Haiti i forvejen havde betydeligt ringere samfundsforhold og økonomiske forhold end i Japan. Japan er derudover også meget bedre udrustet til at overkomme naturkatastrofer og er mere velorganiseret, når det kommer til krisesituationer, der opstår som følge af naturkatastrofer. Det var alt, hvad vi havde for jer i dag. Tusind tak for, at I lyttede med.